Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Ja, hej. God aften. Øhm, tak fordi I kigger med i dag. Jeg hedder Peter Myggen. Og jeg er skuespiller og foredragsholder. Og jeg har faktisk været skuespiller i 34 år. Som 19-årig startede jeg på min mors teater. Min mor hedder Jytte Appelstrøm, Min far hedder Søren Mygind. Heldigvis blev de forelsket i start 60'erne, og det gjorde at både min bror Lars Mygind kom til verden, og jeg kom så til verden i 1963. Jeg ser frem til, at I måske har lyst til at spørge mig om noget. I må spørge om alt. Der er ingen begrænsninger, alt hvad I måtte have lyst til. Og jeg svarer for hjertet, øh, så godt jeg nu kan. Øhm, og jeg har vandt med. Og jeg sidder i den røde stol. Så jeg er klar til alt. Hvor mange film har jeg været med i? Øhm, ja, ja det ved jeg faktisk ikke. Øhm, 20, tror jeg. jeg. Jeg har faktisk ikke jeg har ikke talt. Øh, øh. Min første film, øh, jeg var med i, var, det var faktisk før, jeg kom på teaterskole. Og det var lidt sjovt. Måden, jeg fik rollen på, øh, eller det kan godt være, at jeg lige var startet på teaterskole. Eller det var jeg måske ikke. Nå, det er også lige meget. Jeg sidder, jeg er til en fødselsdag øh, hos en af mine venner, og så beslutter jeg spontant at holde en tale og jeg rejser mig op og fortæller om, hvordan vi mødte hinanden, og jeg fortæller en lang historie. Og da jeg sætter mig ned, så kommer der en, en, en mand hen til mig og siger, det var godt nok øh, en god tale, og er du en skuespiller? Og så siger jeg, ja, øh, det er jeg faktisk. Og så siger han, jeg har en rolle til dig. Og så tre måneder efter kom jeg med i min første spillefilm, som hedder Høfeber. Det var med blandt andet Fritz Helmuth og Thomas Mørk. Um, sådan fik jeg min første filmrolle, og det var rigtig sjovt. På nær at første optag i dag, det var ude på Nordisk Film. Uh, jeg spiller Thomas Mørk, som havde en af i filmen. Jeg var hans bedste ven. Og, og dengang vidste jeg ikke, at når man filmer, uh, og man lægger sådan nogle skinner ud, hvor kameraet ligesom kan køre på, uh, jeg går og snakker, og så vader jeg ligesom bare hen over de der skinner, og så er der sådan en stor fotograf, uh, både verbalt, men også kropsligt råber, hvad laver du? Og jeg, jeg blev simpelthen så bange. Så hvis I nogensinde er ude på en filmoptagelse, I må ikke gå op hen over skinnerne, fordi de er lagt i vatter. Så det er meget vigtigt, at kameraet kører lige, når det skal følge. Så min første optag dag nogensinde på en spillefilm startede sindssygt ubehageligt. men ja, 20 film, tror jeg. Hvordan er det at have en kendt mor? Jeg er jo ligesom vokset op. Øh, min mor lavede jo en tv-serie i 60'erne, der hed Sonja i Saxogade. Og, øh, og dengang var der jo ligesom kun én kanal. Så, så meget hurtigt blev jeg jo øh, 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 Jytte ja, Appelstrøms søn. Og alle vidste, hvem min mor var, fordi alle havde set den her tv-serie. Hun hed for øvrigt Norma i den her tv-serie. Øh, så, så jeg vendede mig ret hurtigt til... Øh, jeg, jeg, jeg kan kun huske meget få gange, hvor jeg sådan har været sådan lidt... Jeg kan huske, at min mor har lavet gadetaler inde på vores frueplads i mange, mange år. Så hver år, så stod hun derinde med hele sit skønne teaterhold fra Ridersalen. Og jeg har måske været 6, 7, 8 år. Jeg var tit med inde og se hende spil, og elskede teateret, jeg elskede at komme på teateret. Min mor overtog Ridersalen, som ligger på Frederiksberg i slut-60'erne, og startede, lagde virkelig ud med en... en brag af en forskning, nemlig svingt ned og Valdemar og øh, og, det, og hele det hold som jo min mor samlede som bestod af øh, Bodil lutsen og Jesper Klein og Gosa Andersen og lillebror og et fantastisk hold øh, og den foresting startede øh, ja øh, min mor med men som sagt hvordan er det at have en kendt mor Nå jo øh, det der gædteri jeg har så mange historier jeg gerne vil fortælle det, det, det er jo kommet sådan mere og mere, og så lavede hun tilfølge Bølleby og flere andre børneudsendelser og andre ting. Så, så det har ligesom altid været en del af det. Når jeg gik med min mor som barn, så sagde folk hej. Og min mor har altid været meget afslappet med at sige hej og hilse. Så det har altid været en meget naturlig del af det. Og min far har jo bare været min far, min far har rummede min mor for hendes udskald, som min mor har rummet min far. På trods af, at de blev skilt, har de altid været bedste venner og passet på hinanden og talt ordentligt om hinanden. Og det kan jeg virkelig anbefale en hver skilsmisse. Husk at tale ordentligt om hinanden, især over for børnene, for de kan få forfærdelige følger, især for børnene, som prøver at opveje, når forældre går og på hinanden. Der har jeg oplevet desværre forfærdelige historier. Men mine forældre, Søren og Jytte, har været fuldstændig enestående. Hvilken, Marianne, øhm, hvilken af dine roller er du gladest for? Altså jeg tror, øhm, øhm, der er flere. Øhm, der er ingen tvivl om, at da Lars von Trier i sin tid spurgte, om jeg havde lyst til at være med i Ride, øhm, hvor jeg fik den her rolle som Mokke, en medicinstuderende, den, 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 den startede ligesom hele min tv-serie karriere. Så den var enormt betydningsfuld, og jeg, jeg kan huske, jeg glædede mig helt vildt til, at Ride fik premiere. Men det skal lige siges, inden da havde jeg faktisk mødt Bjørn Larsen, som havde set mig en lille bit novellefilm, som jeg lavede med Ole Borndag på fireåret på Teaterskolen. Og Bjørn Larsen betød også rigtig meget, meget for mig. Han er desværre afgået ved døden, den her skønne, dejlige min ven og, og dygtig instruktør. Men jeg lavede en film, der hed Frihedens Skygge, hvor jeg spiller en kriminalassistent. Blandt andet sammen med Erik Vedersøe og også Fritz Helmut. Så den serie betød rigtig meget, øhm, og, og, og RIDE kom faktisk lige efter den. Men det var ligesom RIDE, der ligesom fik det hele til at og, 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 og sætte gang i en masse ting. Fordi min producent på RIDE skulle så også lave en tv-serie, der hed Taxa, Og Anders Reffen, som var instruktørassistent på RIDE, øh, spurgte om jeg ville være med i Taxa, øh, og, og, og så på den måde startede ride det hele. Men jeg, jeg elskede også at lave Nikolaj og Nikolaj og Jule. Hele den rejse med Sofie Gråbøl og hele holdet bag Nikolaj og Jule var meget følsom rejse, og jeg elskede at spille den rolle. og jeg kan huske, det ved sidste optag, da jeg græd. ja, det var også fordi, det var på mange måder, det handlede jo om, hvor svær kærligheden kan være, og hvor galt det kan gå, og og kæmpe tilbage til kærligheden, og vi endte jo med at få hinanden. Det var Nikolaj Julia, det er jo klart, det var også en stor rolle, og den, jeg holdt rigtig meget af at spille den rolle, men, der, men, der, men jeg holder også af at spille med i ja, hvilken rolle, du fortæller jeg allerede, nu er der allerede mange roller, jeg snakker om. Men jeg elsker så også de gange, at jeg får lov at vise nogle andre ting som skuespiller. Altså da, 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 jeg, da Ole Christian Madsen og rid Hedegaard øh, troede på mig øh, i Flamme og Citronen. Æh, jeg fik lov til at spille sammen med Thor Lindhardt og Mads Mikkelsen. Æh, den rolle gjorde pludselig, at, at, at før blev jeg måske kastet til sådan den lidt laiv, søde øh, mand, så pludselig øh, Flamme og Citronen, hvor jeg spillede lidt mere kold og lidt mere kynisk øh, karakter. Og så så Søren Krav Jacobsen så mig til premieren og kom hen, kan jeg huske til premieren, og sagde myggen det var det var altså fedt at se dig i den type roller og så øh, blev jeg inviteret ind til en casting på øh, borgen øhm, og, og så pludselig fik jeg den rolle så på den måde har jeg også været heldig at nogen har turet øh, tage mig ind i andre roller og det har så åbnet nogle nye døre øhm, men jeg har lavet mange roller jeg Altså, Andreas i taxa holdt jeg også meget af, og ja, min Jan i Anna Pil var jeg også rigtig glad for. Um, og så har jeg spillet mange andre roller, både på teater og jeg var faktisk rigtig glad for at være med i lastministeriet. Um, jeg har også lavet meget teater før tiden. Det har jeg så ikke gjort så meget i det sidste år, fordi jeg begyndte at holde rigtig mange foredrag. Ja, tak. Nu blev det en meget lang historie, men uh, det var svært lige at sige. Er det rigtigt, at du har været død? Uh, spørger Martin. Ja. Um det er, en, det er en længere historie, og en meget mystisk historie. Jeg begyndte pludselig for en del år siden, øh, øh, eller jeg fik en blodprop i mit venstre ben. Øh, og det var efter en skøn, skøn ferie med min vidunderlige hustru Lise og min søn, vores søn Valdemar, som lige nu er i Australien. Jeg savner der skat. Øh, og øh, vi havde været på ferie i Thailand, og lander i Kastrup Lufthavn, og da jeg rejser mig op fra mit flysæde, så får jeg vilde smerter i mit venstre læg. Jeg tror, det er en vibersprængning, pumper rundt, går på arbejde næste dag, og så er der en lydmand, der siger, øh, måske det er en blodprop, og jeg tænker, blodprop? Prøv lige at se på mig, jeg er i god form, høj og lang og slank og lever sund. Øh, men, men det sætter sig alligevel, så på vej hjem tager jeg lige forbi hospitalet, øh, og de tager nogle blodprøver, og jeg får konstateret, at jeg har en blodprop nede i min, i min venstre læg. Øh, og så længe blodproppen bliver dernede, er det ikke farligt, men en blodprop hernede kan flytte sig, og så kan den ryge op i lungen, og så kan det blive lysfarligt. Derfor er det vigtigt, at man reagerer på det. Så jeg kom i blodfortyndende behandling og gik med støttestrømmer et halvt år. Og da jeg var færdig med det forløb, fik jeg ved, så er det slut. Og så fik jeg en blodprop til igen to år efter i, den anden, i det andet læg. Og det vejede så også med blodfortyndende og medicin og alt muligt. Og så gik der igen et år, og så fik jeg igen en blodprop i benet. Jeg er alene hjemme. Vågner en søndag morgen og har sådan en ubehag i kroppen og, og kan mærke, at jeg skal op og have tjekket, om det er en ny blodprop. Øh, og der var jeg stoppet med blodfortyndende. Og for min søde svigermors kæreste, Bens, vi bor i et hus med min svigermor oppe i toppen, og så er min søn og svigerdatter og min mit barnebarn øh, på, øh, på første sal, og så bor vi i stuen. Og, øh, og Bent kører mig på Gentofte Hospital, og jeg hopper ud, fordi jeg har det faktisk okay. Jeg skal gå 80 meter fra parkeringspladsen og op til akutindgangen. Øhm, og 20 meter foran kun en gang søndag morgen kl. 9, får jeg det simpelthen så dårligt. Og det eneste, jeg tænker, at jeg skal bare kaste min krop ind ad den dør, og så råbe hjælp, øh, men det når jeg aldrig. Jeg, jeg ryger simpelthen i gulvet, smadrer mit ansigt ned i asfalten, øh, og heldigvis kommer der en engel cyklerne, det kalder jeg ham. Øh, en, en skøn, skøn mand, som har, er læge og har været på nattevagt, kommer cyklen og ser mig ryge med hovedet i asfalten løber jeg hen, tager min puls, mærker ingen puls, og begynder at give mig hjertelungenredning. Øh, og jeg vågner ved, at der simpelthen sidder en mand unge på mig, og skriger bændermyggen, ind!" og jeg vågner op øh, i chok, øh, for at vide, at øh, han gav mig hjertelungenredning, fordi han ikke kunne mærke nogen pivl. Så ja, jeg, jeg, har, jeg har i teorien været død i et par minutter. Der har været bivirkninger ved det, vil jeg lige slutte af med at sige. Jeg har kæmpet med angst, øh, fordi det der med, at nogle gange kommer der en følelse, der minder om det, jeg havde lige inden jeg faldt om. Så det er noget af det, jeg arbejder med. Øh, så er jeg så blevet taknemmelig vejvis. Øh, jeg er blevet ambassadør i Hjertforeningen, så jeg har været rundt i rigtig mange lokalforeninger og snakker om hele mit blodpropforløb, men også hele mit møde med sygehusvæsenet et forår, jeg tror rundt og holder alle mulige steder i Danmark. Øh, og fortæller min angst. Og, for mig har det hjulpet at tale højt om min angst. Jeg har så også nogle teknikker. Tanke, Tankefældsterapi, TFT, som min storebror Lars Myggen udbreder, og mange andre dygtige mennesker. Min åndedræt, vejrtrækning, har simpelthen hjulpet mig, hjulpet mig til at omfavne min angst. så ja, det har hjulpet mig. Hej Jørgen, kunne du finde på at sende dine børn på korskolen? Uh, som nogle af jer måske ikke ved, da jeg er 13-14 år gammel, så er mine forældre meget bekymrede for mig. Hvordan klarer han sig i skolen, og det går ikke så godt. Og Jeg har også en omgangskreds, som de er bekymrede for. Jeg er en meget glad, udadvendt dreng på det her tidspunkt. Og ja, jeg er ikke det skarpeste, uh, den skarpeste dreng i klassen, det indrømmer jeg blankt. Men kan faktisk godt lide at gå i skole, har mange venner, for ikke lavet så mange lektier. Og uh, så beslutter min far og mor, at jeg skal på en kostskole, og det, ryger, det bliver Schweiz. Min far har nogle forretningsforbindelser dernede, der anbefaler den her skole, Lyceum Alpinum. Så jeg havde fem år i Schweiz, og, og, jeg vil sige, at jeg var ikke glad i starten. Det var, jeg var ensom, og jeg havde hjemme og dengang var det hverken mail eller sms, så der kunne gå uger, hvor jeg ikke snakkede med mine forældre. Fordi man, når man ringede hjem, var det ikke altid, der var nogen hjemme, eller der også var optaget. Og Øhm, men, men ja, jeg lærte, jeg lærte at gøre mig umage, jeg lærte at tage ansvar for mit liv, så jeg lærte også nogle ting. Og jeg lærte tysk øh, øh, rigtig godt, og det har faktisk gjort. Vi har sådan en sætning hjemme hos mig og Lise, min hustru, der er tit og ofte en gave i lorten. Øh, og hvis jeg sådan ser tilbage, hvad var gaven ved at gå på korskole? Det er, at jeg lærte at gøre mig umage. Jeg lærte at tage ansvar for mig selv og mine handlinger, øh, og jeg lærte at snakke tysk. Og nu har jeg fået en agent i Berlin, så jeg er begyndt at medvirke i produktioner i Tyskland, og har lige færdiggjort en spillefilm i Berlin, og har lavet en tv-serie i Schweiz, så, så, der er kommet nogle gaver med det. Men nej, Jørgen, jeg kunne ikke finde på at se min egen børn på kostskole. På et tidspunkt havde vi faktisk en dialog med vores ældste søn om, og, og han skulle på efterskole, men han valgte at springe fra. Men, men det var faktisk noget, han selv snakkede om. Og det vil vi støtte, men, men jeg kunne ikke finde på at sende mine børn øh, på korskolen. Hvem end de krævede det. Men nu er de så store, så det, det er slet ikke aktuelt mere. Hej Susanne, har du nogensinde mødt Brent <laughs> Henrik? Åh, den skønne, dejlige, øh, vilde mand, øh, som jo øh, på mange måder har... Apropos, og forskelligheden, der findes i Danmark, så har prins Henrik jo på mange måder jo været en spraglet, skønt bekendtskab, synes jeg. Min mor holder rigtig meget af prins Henrik, og min mor har både mødt øh, prinsen og dronningen ved flere lejligheder. Og jeg kan huske en gang, hvor jeg har mødt ham. Øh, det var at min mor, lavede en teaterforskning på Brydersalen, der hed brylluppet på Eiffeltårnet, en surrealistisk forskning, og pludselig en dag øh, fortalte min mor mig, at prins Henrik kommer for han vil gerne se den her. Det var Jean Cocteau, øh, og han vil gerne ind og se forestillingen, og så vil min mor arrangere noget hygge bagefter. Så, så, jeg kom ind, og, prinsen var der, og så bagefter, så kører prinsen, og, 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 jeg er sikkert, jeg tror også nogle af hans venner, ud til min mor, som dengang boede i Salon Lund, sammen med sin daværende kæreste Bruno. Øh, og så festede de, og han spillede klaver og sang, og Elsa Græs hoppede rundt. Øh, og han øh, festede i vores hjem til klokken 4 om morgenen og øh, sang og, og underholdte og var et, et forrygende bekendtskab jeg, jeg var ikke så meget inde og sådan noget men jeg, jeg kunne mærke i stemningen at jeg kunne mærke at, han, at han, når han slappede af og havde det godt så var han åben og nysgerrig på alt der skete omkring ham så ja, jeg har mødt ham kort øh, øh, og det var, det var en meget skøn og dejlig oplevelse Hej Norula Fantastisk navn. Hvad synes du om muslimer i Danmark? Jeg, jeg har mødt mange skønne, dejlige muslimer. Det må jeg sige. Øhm, jeg ja, hvad synes jeg om muslimer. Jeg, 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 jeg synes lige så godt som muslimer som jeg synes om kristne og jøder og dem alle sammen. Så længe vi øh, prøver at være ordentlige mennesker, så længe vi prøver at passe på hinanden. Øh, jeg har sådan en sætning. Jeg indimellem også lige minder mig selv om, at de jakter et andet menneske uden at dømme af den højeste intelligens. Det er noget jeg selv prøver at leve efter. Men jeg har mødt mange skønne, dejlige muslimer, lige så vel som jeg har mødt mange skønne kristne og jøder og alt muligt andet. Så længe vi respekterer hinanden og ikke heller alt muligt dårlige, negative ting ned i hovedet på hinanden. Så ja, så længe vi alle sammen har går den fælles vej om, at vi skal passe på hinanden, og være ordentlig over for hinanden, så, så, så er der ikke nogen, jeg, jeg dømmer. Jeg, jeg er faktisk, synes faktisk, jeg selv ret god til at tilgive, og jeg synes selv, jeg, jeg er ret god til at prøve at forstå, og hvis der er nogen, jeg ikke forstår, så prøver jeg at spørge ind til det. Så selv dem, som måske har været, der er også nogen, som ikke kan lide mig, og har været aggressive og negative over for mig. Og, øhm, men øhm, så prøver jeg at spørge ind, hvorfor de har sådan vrede over for mig. Og der er nogen, der har været vrede over, at jeg er den, jeg er, eller bliver oppisset over, måden jeg snakker om livet på, eller andre mennesker på. Øhm, men øh, jeg har mødt mange skønne muslimer. Charlotte, hvordan var det at være død? Ja, øhm, jeg må desværre sige, at var, det var helt sort at være død. Altså, der var ingen engle eller en himmelpor, eller musik eller orkester eller en masse skønne eller hvad man tror der er. Jeg, jeg kan kun det eneste jeg har at sige til det der med at være død, lev livet mens I lever, husk at sige til dem I elsker mens I lever, husk at gøre de gode ting mens I lever. Altså hvis I, al, hvis I hvis der er nogen derude der går og venter på og tror at livet bliver smukkere når man er død, jeg kan kun sige at i det minutter, jeg var død, der var mørkt, der var helt stille, der der, der, der var intet. Så, så, det er ikke noget, jeg kan anbefale. Det er ikke noget, jeg på nogen måder vil sige, det skal I glæde jer til, for det var helt sort, og der var, helt, der var ingen lyd, der var ingen, der, var, der var jubel, dans eller skønsang, eller smukke mennesker, der tog mig imod mig og bar mig et andet sted hen. Så det er ikke noget, jeg vil anbefale at stræbe imod. Sørg for at leve det liv, I nu kan, så godt I nu kan, med de sover og det, den modstand og den de udfordringer, der nogle gang er som at være menneske, og det bliver vi alle sammen ramt af øh, på den ene eller anden måde. Og kunsten er jo, hvordan vi klarer vores udfordringer, hvordan vi kommer igennem vores konflikter. Og det mener jeg jo, den bedste måde at komme igennem konflikter og udfordringer er på at stoppe op nogle gange og kigge ind i sig selv. Hvad kan jeg selv gøre for, at i stedet for altid at give andre skylden for, at ens liv er forfærdeligt eller hårdt at leve, eller... Øh, Ja, der er mennesker, der gør livet svært for en, og der er situationer, hvor man tænker, hvorfor skal det ramme mig? Men, men, jeg mener tit og ofte, i hvert fald i forhold til mig selv, det der med, at jeg har stoppet op og kigget ind i mig selv og taget fat i mine egne dæmoner og sagt, det her vil jeg gøre noget, eller øh, noget, jeg faktisk, i tema, der beskæftiger mig meget for tiden, det er, at jeg vil blive bedre til at sætte grænser. Altså at sige, nej, det her, sådan skal du ikke tale til mig. Jeg stod for nylig efter en optræden med to gode venner i Odense, og vi havde haft en skøn, skøn aften, og haft det så sjovt, og så står vi trætte næste morgen og overvejer, at vi skal spise en burger i Odense, inden vi tager tilbage til København. Så kommer der en, en pæn herre, øh, og, og, og jeg siger undskyld, vi fylder, vi stå lidt med vores tasker. Og så kigger han på min ven, der har kasket og tørklæde ud over kasketten. Han ser lidt anderledes ud. Så siger den her herre til, til min ven... Hvordan, hvordan er at du ser ud, og hvad det er det for noget, her har på? Og, øh, det, det, det ligner jo ikke noget at have sådan en beklædning på. Og jeg er helt mundlam, og det er mine to venner også. Vi er tre voksne mænd, og vi, vi finder os i, at den her mand står og virkelig taler grimt til vores ven. Jeg har bare besluttet, det der næste gang, der er en, der taler sådan, så vil jeg sige, stop, sådan skal du slet ikke kommunikere til os. Hvis du vil tale til os, så skal du tale ordentligt, ellers skal du simpelthen ikke tale til os. Det vil jeg... Jeg har besluttet mig for, at jeg skal blive bedre til at sætte grænser. Noget, jeg for øvrigt i den grad har opfordret unge mennesker til de sidste 10-12 år, hvor jeg har beskæftiget mig meget med mobning. Der er alt for mange børn, der lader deres grænser overskride. Og måske det er det også, fordi de har nogle forældre, der lader deres grænser overskride. Der er desværre rigtig mange voksne, der ikke kun lever i et, et fysisk voldeligt forhold, men også psykisk. Så, så hvis man lever i et forhold, øh, hvor man bliver nedgjort i tid og utid af sin bedre, af den, man elsker, eller den, man burde elske, eller den, der forhåbentlig elsker en, ens børn er jo vidner til de her ting. Derfor er det vigtigt, at vi lærer vores børn at sætte grænser. Men så skal vi jo som forældre også selv lære at sætte grænser og sige, jeg vil simpelthen ikke finde mig i, du taler til mig på den her måde. Jeg vil gerne diskutere med dig, jeg vil gerne tage fat om den her konflikt. Men hvis vi ikke taler ordentligt til hinanden, så, så, så skal vi ikke, så fjerner jeg mig fra det her sted. Så ja, det var, jeg er egentlig et langt sted. Hej Katarina, er du stadig aktiv i sager med mobbning? Ja, det er Jeg, jeg øhm så sent som i fredag sad jeg i en klasse, der var en, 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 det var faktisk en, en, en bedstemor, der havde henvendt sig til mig og sagt, at hendes barnebarn havde det rigtig svært i klassen. Så jeg sad i en klasse i to timer og prøvede at få dem til at kigge ind i sig selv, prøve at definere sig selv, hvad er I for en klasse, og, og prøvede også at hjælpe dem til at, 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 snakke om, hvad for en klasse vil de gerne være, hvad er en god kammerat. Noget af det vigtigste, tror jeg, man kan give sine børn, det er empati og medfølelse. Jo mere empati vores børn har for andre børn, jo større er chancen for, at de tænker sig om, når de er i gang med en ond handling, eller er i gang med at sige noget grimt ondt, som jo desværre forekommer stadigvæk alt for mange steder i Danmark. Så ja, mobbning er en stor sag for mig, og det er en hjertesag, og det vil jeg gøre til min dages ende. Og jeg sidder faktisk lige nu, jeg har jo lavet de her mobbeudsendelser, Øh, som blev vist, øh, seks programmer, som jeg lavede. Øh, jeg har været på over 500 skoler og holdt min antimobbede foredrag, og jeg er jo inspireret af kloge forskere, Helle Rabel Hansen, som er en af dem, der virkelig holder mig i hånden og inspireret mig. Hun har skrevet en bog, der hedder Parenteksmetoden, øh, om, at vi skal blive bedre til at fokusere på hele fællesskabet og ikke kun individet. Hele klassen har et medansvar, når der er mobning Forskerne har fundet ud af, at det er mønstre, der opstår i klassen, så det nytter ikke bare, at man smider mobberne ud. Tid og ofte er det mobbeofferne, der ender med at forlade klassen. Så, så vi skal rette vores fokus på en ny måde, og det er ikke kun forældre, det er også lærerne og pædagogerne. Men det kræver selvfølgelig også forældrene for opbakning for... for, for forældrene. Så derfor er det vigtigt, at når man er forældre, at man støtter op om klassen, at man støtter op om lærerne, og så tager de diskussioner, som der måske måtte komme. og de kan også være følsomme, for hvis man har et barn i klassen, der bliver mobbet, så har alle børn et medansvar. Også den, der stiltigende kigger på, fordi de accepterer jo i virkeligheden, at der foregår mobning. Så, men jeg vil understrege, mobber er ikke onde børn. De er bare røget ind i nogle mønstre, hvor, hvor, hvor deres handlinger er blevet åndet, og det skal de have hjælp til at komme ud fra. Og det kan de kun, hvis hele klassen tager afstand fra det, hvis også lærer og forældre hjælper mobberne til at ændre adfærd, og det kræver overskud og, og styrke, og derfor er det vigtigt, at alle støtter op om det. Det kan ikke nytte noget, at det kun er en enkelt, der kæmper for det. Så det er vigtigt, at alle har et medansvar. Hej Louise, hvordan ser du udviklingen i børns hverdagsliv? og oh, hvordan ser udviklingen børn Altså jeg jeg føler jo altså, når jeg tænker på den tredje klasse jeg sad i her i fredags, når jeg hører hvor børnene åbne og og, og reflekterede, de er, jeg føler at, at rigtig mange af vores børn er gode til at reflektere og øh, lytte og tage til sig og suge til sig, men det kræver også at de har nogle voksne omkring dem som tager dem alvorligt og respekterer dem men også lære dem at sætte grænser og også lære dem at, at lytte. Altså. Og det er både forældre og igen også lærere og pædagoger. Vi er alle sammen en del af børns øh, liv. Men jeg vil sige, at de børn, jeg møder på min vej, er meget åbne og nysgerrige og modtagelige. Så de skal have hjælp til at, jo selvfølgelig, at, at gå i en retning. Og der har vi alle sammen et medansvar. Jeg mener jo også, at vi som forældre ikke kun har et ansvar, for hvordan vores egne børn udvikler sig. Vi, har også, vi præger også vores børns venner. Så hvis I har mulighed for det, så inviterer jeres børn med hjem til middag og sidder og snakker omkring bordet om konflikter i klassen eller skilsmisse eller hvad der nu kan være. Øhm, og, og jeg mener, jeg har også siddet med mine børns venner og holdt dem på panden, og de blev dårlige, hvis de har drukket for meget og snakket om konsekvensen af alkohol og has for den sags skyld men også lytte dem til dem, hvis de har siddet og været frustreret over, at deres forældre stiller krav til dem, eller ikke vil tale med dem, eller stiller nogle urimelige krav, eller whatever. Man kan inspirere andre børn også, så jeg mener virkelig som forældre, det er ikke kun ens egne børn, men også ens venners børn. Så jeg, jeg, jeg ser børns udvikling, at den er i gang, og der har jo aldrig været snakket så meget om mobning, og, og alt muligt andet. Og nu er jeg jo valgt at deltage i et panel, øh, som jeg er meget spændt på, som hedder et opdragelsespanel. Det lyder så hårdt og øh, i mange ører, også i mine egne ører, man tænker, opdragelsespanel, hvem skal blande sig i det? Og nej, vi skal ikke blande os i noget som helst, men måske kan vi inspirere nogle forældre til at tænke over, er der nogle ting, jeg kan gøre anderledes, eller på en anden måde? Så derfor har jeg sagt ja, for at inspirere, dele ud af min viden og mine erfaringer. Jeg har to skønne børn på 19 øh, og 26 år i dag, som jeg føler har taget ansvar for deres liv, jeg har også været igennem nogle nedture og, og, og gjort en masse fejl, fordi jeg også selv har gjort fejl. Men jeg føler også, at de har lyttet og taget til sig øh, og turet tage fat om deres skyggesider, fordi de også har set to forældre, mig og Lise, tage fat om vores skyggesider og dæmoner. Øh, øh, vi skal lære vores børn, at det at lave fejl er normalt. Kunst er hvordan vi tager fat om fejlene, hvordan vi, vi, vi tør kigge på os selv. Så jeg, jeg er fortrystningsfuld omkring vores børns hverdagsliv. Det må jeg sige. Hej, Dorte. Har du nogle redskaber til at bekæmpe dødsangst? Øhm, det er forfærdeligt at være ramt af dødsangst. Og det, det kan jo vælte en så meget om kul, at man, at, man nok, at man ikke tør forlade sin hoveddør, og man ikke tør gå ud af sin... Altså, at man, at, man, at man låser sig inde, fordi man tror, man skal dø. Og jeg ved, hvad jeg snakker om, for jeg... Jeg bliver selv ramt af det ind imellem. Vejrtrækning. Lære at trække vejret fuldstændigt. lær at sætte sig ordentligt, når den kommer, når angsten pludselig kommer væltende som en lavine, og man tænker, jeg dør. Lær øhm. lære at trække vejret helt ved ned i maven. Træk vejret. Træk vejret. Og så må jeg sige, at jeg er gået til en, hos en kognitiv psykolog, som jeg har været rigtig glad for, som har lært mig om den kognitive trekant som jo bruger det der med at tænke, nu dør jeg, nej, du tager din blodfortyndende piller, så er det ikke en blodprop, det er noget andet. Og samtidig er det også vigtigt, jo at man kan lytte virkelig intenst til sig selv og mærke, det kan jo være, at kroppen sender et signal om, nu er det dit hjerte ved at have det skidt. Så indimellem ender jeg jo med at ringe 112, hvis jeg tænker, at det her ikke bare er en angst. Og så tager jeg ind og bliver undersøgt, og så finder jeg ud af, at de 7 ni, sidste par gange har det ikke været noget. Men ja, tankefældsterapi, der findes nogle punkter på kroppen. Man kan købe bøger om det, læse om det. Der findes rigtig mange dygtige tankefældsterapeuter i Danmark. Min bror Lars Myggen har startet op. Her sidder panikpunktet lige her ved siden af lillefingeren. Det bruger jeg også tit og ofte, når jeg sidder og pludselig angsten kommer. Ved at trækningen, så banker jeg her, og der går ikke mange minutter, så forsvinder den her angst, og så er jeg tilbage igen. Det kan ske i bilen, det kan ske de mærkeligste steder. Jeg oplever, at den kommer på de mærkelige tidspunkter. Biografen, selvom jeg sidder og optager noget andet, så kan pludselig den her angst komme. værtrækning og banke på de her steder. Så det er noget, der har hjulpet mig. Det er ikke sikkert, at det her tankefældsterapi er noget for dig, Dorte. Kognitiv terapi, Og Jeg snakker så højt om det. Jeg siger det til mine venner og dem, jeg måtte møde på en vej, så... Jeg har lige lidt angst, så jeg skal lige lave noget væretrækning nu. Og så, gud, hvad, hvad sker der? Ja, men øh, nogle gange har jeg brug for at sige det højt, og nogle gange sidder jeg for mig selv. Jeg sad for nylig i S-toget, så fik jeg lige et angstanfald, og så sidder jeg lige og banker mig. Stil og roligt. Jeg har også siddet i flyveren. Jeg har nogle gange, når der er sådan turbulens i flyveren, så føler jeg at alle skruerne gør sådan her. Og så tænker jeg, så nu, nu dør vi alle sammen, så banker jeg lige mig her, stille og roligt, øh, og det kan jeg gøre lidt diskret, og så kan jeg se, at der er ingen skruer, der hopper op, og nej, flyverne er ikke faldet ned, vi flyver videre. Eller også kigger jeg på min hustru Lise, hun er meget rolig i den slags situationer, så kan hun berolige mig. Men jeg synes, det er vigtigt, at man snakker især med dem, der er tæt på en. Øh, så nu sker det lige. Så nogle gange, så lægger jeg mig lige i Lises skød, så ligger hun og mig, og så ligger jeg og tager en vejrtrækning. Så det er også dejligt, hvis man har en, at man kan ligge hos. Men, det, men, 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 men min Lise hun kan også rumme det, så på den måde kræver det selvfølgelig også, at ens bedre halvdel kan For Fordi ens angst kan være at fylde så meget, så hvis man så siger det til en, man holder af, som siger Gud, det jeg ved jeg ikke, om jeg kan rumme, så på den måde kan det være en hård-fin balance, så kan det være, at man har en god ven eller veninde eller en anden, man kan bruge. Men vejrtrækning, vejrtrækning og vejrtrækning, og det er noget, man skal øve sig på. Jeg starter hver eneste morgen med vejrtrækninger simpelthen forværret ned i min mave og finde mig selv igen. Og det gør jeg hver eneste morgen. Så det er blevet en meget stor del af mit liv at arbejde med min vejrtrækning. Både Lise og jeg, vi har en masse vejrtrækningsøvelser, vi laver hver eneste morgen. Så ruller vi vores måtter ud. Nogle gange ligger vi ved siden af hinanden, og vi har lidt forskellige øvelser. Det laver jeg hver morgen. Det er, jeg starter dagen simpelthen med vejrtrækning. Hej Patrick, hvordan startede din karriere? Ja, hvordan startede min karriere? Jeg vil sige, jeg har altid været glad for at optræde. Altså altid. I folkeskolen, der var, altså hver gang der var det mindste, at hvem vil, hvem vil stå og vise det her foran travlen, så melder jeg mig. Hvem har lyst til at fortælle, hvad klassen har lavet til en anden lærer, så melder jeg mig. Jeg, jeg har altid været meget optrædglad, øh, scenelederligt. Min mor... Øh, byggede jo et lille øh, dukketeater hjemme i vores hus, øh, fordi hun startede med at lave børneteater i starten af 60'erne. Og jeg elskede at bruge det her dukketeater til at lave min egne historier og sammen med Lars. Optrådte for ens børn, optrådte for, ja, Dirk Passer eller Daimi eller hvem der nu kom i vores hjem. Hver gang min mor havde venner med hjem, og der var mange venner, øh, og min far for den skyld også, så spurgte jeg, så sagde jeg, nu har jeg lavet et lille teaterstykke, og så, eller det havde vi, og så optrådte vi for dem men hvordan min karriere sådan startede... Um, ja, jeg var jo på kostskole i fem år, laver en masse teater også på kostskolen. Um, så jeg følte allerede, da jeg kom hjem i 1983 som 19 år, jeg havde lavet en masse teater, fordi jeg havde lavet måske 30 forestillinger nede på skolen. Min mor havde sendt kostymer, og, jeg havde selv skrevet en masse historier, og opførte. det. Um, kommer hjem 83, min mor har så et teater, og jeg ringer til min mor. Mor, må jeg være med der? tager på turné med min mor med et stort cirkustelt, og vi spiller en masse teater, både for små børn og store børn og gadeteater, og min bror er med, og, og, jeg kan bare mærke, at det, er det jeg skal. Øhm, så, så, der starter jo min sådan, teaterkarriere, og da der er gået nogle år på riddersalen, hvor der, så er der også nogle voksne, der mener, at jeg ikke har talentet til det, og jeg måske eller skal lave noget andet. Så jeg begynder også at tvivle, og, og jeg vil bare lige sige til jer derude, hvis I nu måtte, måtte møde nogle talentløse mennesker, lad være at sige de talentløse, bare sige, at de skal gøre sig umage, fordi jeg kunne sagtens være stoppet længe før. Altså allerede, allerede i 8. klasse i skolekommunen sagde min dramalærer og min instruktør, at jeg var talentløs og aldrig ville blive skuespiller. Men det må jeg heldigvis ikke lytte til, fordi det, det blev jo så min levevej. Så, så, så lad være at bedømme andres talent. Så uanset hvor talentløse folk måtte være i møder, så, så lad være bremsen. Øh, Opmuntre dem til at gøre sig umælde, eller gå til dans eller drama. Nå, i 1988, der har jeg været på min mors der i fem år, on-off, også guide på Mallorca på et tidspunkt, og, fordi jeg tvivlede så meget på, om jeg egentlig skulle være skuespiller, fordi der var så mange, der prøvede at sige, at jeg ikke skulle være skuespiller. Men så i 88, så tænker jeg, okay, så må jeg søge ind på teaterskolen. Der ligger jo tre st statslige teaterskoler, der er også flere andre private. Øh, og, og jeg er så heldig at have En Lind, den dejlige, dygtige skuespiller Lanne Lind, vil læse med mig, så jeg læser med Lanne Lind. Og øh, i 1988, Statens Teaterskole, første prøven går godt, går videre til anden prøven, går også godt, kommer til tredje prøven. Og, øh, og jeg, gør alt, hvad jeg kan, og så sidder jeg med Lone Hertz og hele panelet, og de siger så, Peter, måske tror vi på dig, vi tror vi på dig, øh, og der oplevede jeg for, for første gang virkelig, at der var der sad nogle professionelle mennesker og sagde, vi tror på dig, så jeg glemmer ikke, da jeg fik det her brev i 1988, du blev optaget på Statens Teaterskole. Fantastisk, øh, og jeg var så lykkelig, jeg skreg og jublede over, at der var nogen, der anerkendte mit talent, kommer ind på skolen, går ikke lang tid, så møder jeg en anden lærer, som, som begynder at snakke om, at jeg ikke har talent, og måske ikke skal gå på skolen og sådan noget. Så, men jeg havde fire år med et vidunderligt hold, øh, øh, og jeg havde nogle skønne teaterskolekammerater, jeg, og vi var meget forskellige, og det skulle man jo også finde ud af at arbejde med forskellige mennesker. Men jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg havde også en del modstand. På fire året laver jeg så, der sker mange ting på teaterskolen. Øh, øh, på tredje året der møder jeg kvinden i mit liv, Lise Mølhausen møder jeg til en fest, og hun bliver gravid efter fem uger, og vi kigger på hinanden, og jeg tænker bare, jeg møder ikke en klogere skønnere kvinde. Så øh, vi siger begge to ja året efter, på fire år, føder Lise, Julius i januar måned, og, og så bliver jeg færdig på skolen, og er blevet far, og det var fantastisk. Øh, og samtidig har vi også lavet en lille film, som afgangsfilm, sådan en lille novellefilm i samarbejde med Danmarks Radio. Øh, Ole Borndal instruerede den, og det var mit første møde med Ole Borndal, øh, og han instruerede den, han både skrev og instruerede den den lille novellefilm bliver set af Bjørn Larsen, øh, som så spørger mig, om jeg vil være med i, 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 i den her krimiserie, der hedder Frihedens Skygge, med Fritz Helmut og Erik Vedersø og en masse andre skønne spillere. Bjørn Schellmann fra Sverige. Øhm, og, og, i klipperummet ser jeg Lars von Trier det. Han har vist også inde og se mig i Folkråd Kønne øhm, Og så kommer jeg med i ride. Og, og, så går det rigtig hurtigt pludselig, fordi samtidig bliver jeg spurgt af BU, om jeg vil lave noget børne-CV, så pludselig er jeg i gang med at lave scorekaj sammen med Lars Mering og Anne-Marie. Og, og, pludselig var jeg både på børnefladen og aftenfladen. Og, øhm, så ja, så, så, det hele gik meget hurtigt, ligesom på én gang. Øhm, og det var, ja, og, så, og så kørte det bare derud af. Møder nogle mennesker, der tror på mig og vil have mig med i ting. Så det ene tager ligesom det andet. For os lave nogle dejlige teaterforestillinger. Uh, både på Ridersalen, hvor jeg også var efter, jeg var færdig med teaterskolen, uh, men også både på Nørrebro Teater og Betty Nansen Teater, og Lars Norén uh, får spillet nogle fantastiske forestillinger. Uh, på Det Kongelige, hvor jeg både laver uh, glasmæsseriet, Susanne Bier instrueret, og Jean de France. Ja, uh, uh, yeah, frem og tilbage, uh, så ja... Yeah. Det blev en, en lang fortælling, men, men det startede sådan på forskellige vis, på forskellige steder. Øh, og, og, og det er jo sådan en blanding af både held, men også nogen, der tror på en. Og selvfølgelig også, når man så får chancen, så skal det også gå nogenlunde godt, sådan, så det bringer en videre. Ja. Skål, nu vil jeg lige drikke noget vand. Hej Katarina. Rejser du stadig alene på tur en gang om året med din søn? Øh, det er jo sådan, min hustru har været på, eller nogen så er blevet selvstændig øh, og, og arbejder med, øh, hun var på DR-værter de sidste øh, syv år øh, ude på DR, hvor hun trænede og øgede dem i, og gjorde dem bedre til at performe foran kameraet og være sig selv og trække vejret og være på. Nu træner hun, nu er hun blevet selvstændig. Så øh, og hun, i alle de år på DR, der var der tit ferier, hvor, øh, hvor hun ikke bare kunne tage fri. ligesom jeg som selvstændig skuespiller havde fri i så jeg har rejst alene, både med min store søn Julius som er min yngste søn Valdemar, mange gange. Uh, vi, vi gør det ikke så meget mere, fordi nu er min store søn jo selv blevet far og rejser med sin familie. Uh, og, og Valdemar, han er lige nu alene i Australien, efter han blev student og er ude i den store verden for at dels at blive klogere på livet og sig selv. Og så, men men øh, øh, hvis chancen giver sig, så vil jeg ikke være bange for at rejse alene med mine børn, og det har været fantastisk. Jeg kan kun anbefale det. Vær ikke bange for at tage alene sted med, med jeres børn, selvfølgelig hvis I kan. Og jeg vil sige, måske også at vi børn var yngre, der, der følte jeg nogle gange, at de, når, når det gjorde ondt, eller de var kede af det så var, det, så var det Lise, de snakkede med. Jeg, så jeg følte det der med, når man tog alene med dem på rejse, så kom vi tæt på hinanden, og så kunne, vi, så kunne jeg ligesom også vise, at jeg kan også passe på jer, når I er kede af det. Min hustru Lise er absolut bedst til det, at tage sig af og lave sov og, øh, og, være der, når de er syge og sådan noget. Så er jeg god til nogle andre ting. Men ja, de her alene rejser har jeg elsket og har dyrket, og det har både været ski og ture til Grækenland og alle mulige steder, og jeg elskede det, fordi det gav pludselig nogle, nogle andre oplevelser, og man fik snakket om nogle andre ting, end når mor er der. Så, så jeg kan kun anbefale, uanset om man er mor eller far, at tage alene sted med sine børn. Jeppe, <laughs> har du stadigvæk charme, selvtillid og lækkert hår? Altså, jeg synes stadig, jeg har nogenlunde lækkert hår. Jeg synes, det sidder faktisk stadigvæk meget godt. Det er jo en sætning, som Lars Mering og jeg fandt på i den gang, vi lavede skorekaj. Og det er rigtig sjovt, det der med den der sætning, som på en eller anden måde, vi fandt på helt spontant en eftermiddag. Vi fandt på, okay, vi skal lave noget børn-TV, og det er så vi kunne finde på. Hvad tænkte vi på, da vi var unge? Det var at score nogle damer og sådan noget. Men det skal ligesom, vi skal ligesom løfte et andet sted hen, og så opstod figuren skorekaj. og så kom prøveknud på banen. Uh, og så de tre S'er, Charme, Selvtillid og lækker Hår. Altså, jeg tror, det er to dage siden, der var en avis overskrevet Charme, Selvtillid og Lækker Journalist. Eller der var der stor Lækker Fodboldben. Så uh, ja, Charme, men det er jo også noget, man skal øve træne. Selvtillid er også noget, man skal træne. Selve er også noget, man skal minde sig selv om. Altså, det der med at holde af sig selv. Men, uh, men Jeppe, ja, jeg synes egentlig stadigvæk, jeg har øjeblikke af Charme, Selvtillid og Lækkert Hår. <laughs> Morten, hvad synes du om topmusik? Jamen, øh, ind imellem, så tænker jeg, wow, det svinger der, og der står nogle mennesker synger lige fra hjertet. Øh, det er måske ikke det musik jeg lytter allermest til, men jeg kan sagtens se øh, øh, glæden ved det og renheden i det, og øh, så, så ja, jeg har og jeg har været på dansegulvet til noget danstopmusik. Det er ikke, jeg, jeg spiller det ikke så tit selv, men øh, jeg har det faktisk rigtig fint med -top musik. Det er ikke noget jeg Hverken, øh, hverken, øh, jo, øh, det har jeg det fint med. Øh, jeg, ja, hvad skal jeg sige? Hej Freja, hvad er det vigtigste, du har lært i livet? Åh, oh. oh, hvad er det vigtigste? Det er nok at, at tage fat i mine dæmoner. Simpelthen at, at, at turde at kigge helt ind i mig selv. Og sige, nu... Nu skal du finde ud af, hvad der betyder allermest for dig her i øhm, Og der skal man nogle gange kigge langt ind og finde ud af, hvorfor gør man, som man gør, eller hvorfor har man nogle mønstre, øh, eller hvorfor er det, man gentager ting, som har en negativ konsekvens for sine omgivelser. Så turde at turde tage fat og turde at kigge helt ind og gøre noget ved det. Øhm, men det kræver også, at man stopper op. Altså stopper helt op. Står helt stille. Så det handler ikke om altid om at bare komme der ud af og nye drømmer og sådan noget. Um, så og så har jeg jo lært også om af min nedtur og min sorg og min ja, jeg har, lært, jeg har også lært meget af min angst og min blodpropper har jeg også lært noget om noget af. Um, men ja, jeg tror, det, jeg har lært mest af, det er at turde stoppe op sige stop Peter Møggen, og så turde kigge helt ind. Ja. Hej Morten, har du nogensinde, er du nogensinde blevet kaldt skorkej, når folk møder dig? Jeg kan love dig for, at jeg er blevet kaldt skorkej. Altså, jeg tror ikke, det er fire dage siden, at der var nogle stille Hvad så er skorkej? Er du ude og score lamsebamser? Og, så råber jeg, nej, nej jeg har scoret. Øhm, ja, jeg, det, skorkej, det er noget, der jeg, jeg bliver mødt med indimellem. Og jeg har det fint med det. Jeg har jo selv ligesom været med til at finde på det, øh, så, så det er jo ligesom en del af mig, det er en del af min rejse. Øhm, nej, jeg smiler, når nogen siger hej i der der er intet i det. Øhm, det. Det eneste, der kan gøre mig sådan lidt, ah, det er, når nogen kalder mig Thomas, så sent som i dag. I dag er det jo uh, International Børnekræftdag, så jeg var med til et vidunderligt arrangement, hvor vi prøvede at gøre opmærksom på, Støtte op om familier og især børn med kræft, men især også familierne. Øhm, og det har de brug for, for det er sindssygt hårdt, når man har et lille barn, der har kræft. Og det er mange år. Øhm, og, og der kommer der en kvinde ind. Hej Thomas! Og det er fordi, der er mange, der tror, at jeg hedder Thomas Myggen. Jeg hedder Peter Myggen! Øh, meget vigtigt. Øh, der bliver jeg nogle gange lidt. Ej, nej, nej, nej. Men på den anden side, så mange myggen er heller ikke, så, så er det heller ikke. Øh, men Thomas hedder jeg i hvert fald ikke. Det, det er den anden myggen. Og vi er ikke familie. Min bror hedder Lars, og så har jeg en søster, som jeg fik, øh, da jeg var 13 år. Jeg anede ikke, at jeg havde en søster. Det er ret skønt at pludselig få en søster, og vildt. Hun er så ikke vokset op i Danmark og ikke vokset op sammen med os. Det var en, et barn, min far fik, før han mødte min mor i Jytte. Øh, og, øh, og han har så sørget for at betale børnepenge over Bonn. Det hed den i gamle dage i Berlin, eller i Tyskland, øh, og nu hedder den jo Berlin. Og pludselig kommer min far ind ad døren, øh, ja, der er noget, jeg ikke har fortalt jer, dreng. I har en storsøster, Beatrix Hylskov. Trixie hedder hun, hun ender så på højskole i Danmark, øh, Kalø øh, Højskole, øh, sammen med min bror. Møder Ole, de tager til USA, og de bliver forelsket. og nu bor Trixie og Ole i Aarhus, har tre skønne børn, Kira, Emil og Silas. Øh, så sådan kan verden pludselig forandre sig, øh, ja. Så ja, men det var et spørgsmål, at nogen er blevet kaldt skurkegrej. Det bliver jeg tit og ofte, og jeg har det fint med det. Mange gange er jeg blevet kaldt det. Rigtig mange gange. Hej, Jani. Hvordan abstraherer du fra at blive i forelskede kvinder, du spiller tæt og intim med? Hvordan abstraherer du fra at blive i kvinder, du spiller tæt og intim med? Jamen, det er jo... Og det er, det, er, ikke særlig svært, fordi når man, når man laver intime ting på film, så står der 60-80 mennesker og kigger på. Det er meget akavet, og det er, det, er, det er ikke... Altså, det ser måske, og det er jo meningen, det skal jo se intimt og smukt ud, men, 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 det, er, men det, er ikke, det, er, ikke, noget romantisk øjeblik. Det er, det er benhårdt arbejde for begge parter, fordi det er akavet, når man skal pludselig spille meget lidenskabeligt glad for et andet menneske. Og, og, jeg, og jeg sidder og jo og kigger altid på Lise, fordi det, det, jeg synes heller ikke, det er rart, når de sidder og kigger på mig spille vildt. Og jeg har jo haft en del forhold, øh, udover Sofie Kroppel, Ellen Hillingsø, Sobia Højfeldt i ride, som sad i tre dage oven på mig i, i ovenikøbet sygeplejeuniform og red øh, hendes mand Henning Jensen kom ind øh, og spillede hospitaldirektør. heller ikke så rart. Øhm, og, og Trine Dyrholm, og jeg har haft mange. Og til min 40-års fødselsdag havde Lise, og det siger bare noget om, hvor sej Lise er, for det kan godt være svært for ens bedre halvdel. Sådan tror jeg også, jeg selv ville have det, hvis jeg så Lise sidde og kysse lidenskabeligt med en, en, flot fyr inde på hendes arbejde. Øhm, så havde hun simpelthen interviewet alle de kvinder, jeg har kysset med på film og tv. Lise, jeg bøjer mig, du er så sej. Det er så sejt. For det, det er, det kan godt være en følsom ting. Men fordi vi kan snakke om det, og hun så har jeg så, er så overskud sagt, at jeg kan lave interview alle de piger og kvinder, jeg havde øh, kørt kysset med. Øh, og og få dem til at synge Happy birthday to you. Happy birthday to you. Men nej, det er ikke svært ikke at blive forelsket. Det vil jeg sige. Øh, det sker selvfølgelig, men øh, ja, ja, jeg vil sige, det er altid lidt akavet. Man prøver at gøre det så naturligt som muligt, men det er akavet. Jeg kan også huske, at jeg skulle kysse en mand i Anna videnskabeligt. Det gik ikke så godt, for han havde lige glemt, at når man kysser ledenskabeligt på film, så bruger man faktisk ikke tungen. Man kan godt kysse ledenskabeligt uden tunge. Øh, og han knaldede tungen lige ind i min mund. Øh, der måtte jeg lige sige stop. Det, det skal du huske at holde inde i din egen mund. Sådan kan man få nogle små spændende oplevelser på sin arbejdsplads. Ja. Hej Freja. Hvad synes du om øh, koreansk pop? Koreansk pop... Um, det tror jeg er sådan lidt corny. Um, det, jeg sådan, har set på MTV og sådan noget... Uh, <laughs> jamen, kitchet, uh, men jeg sidder, tror jeg, tror, jeg sidder og smiler af det. Um, lidt corny. Men som du kan høre fra jer, så er jeg ikke sådan specielt dømmende over for nogen, altså, uh, eller for noget. Så koreansk pop... Uh, ja, jeg, jeg tror, jeg har siddet og smilet af det og tænkt, det er godt nok corny, det der, altså, hvor de Øh, er klædt ud, sådan meget sådan lidt ung pig Altså, det er ja, sådan nu er jeg, de billeder, jeg ligesom får af koreansk pop, japansk pop, eller øh, thailandsk pop. Øh, det kan godt være, det ikke er det samme overhovedet, så tilgiv mig. Jeg er ikke sindssygt øh, så specialist i asiatisk pop, men koreansk pop, øh, altså det, jeg tror, jeg har set, øh, det var ganske festligt og underholdende. Ikke noget, jeg lytter til øh, dagligt, eller ja, så tit. Ja. <laughs> Hej Maja, hvilken person udover nogen i din familie ser du op til? Der, den allerførste, der lige ryger ind i min hjerne, det er Dalai Lama. Dalai Lama, øh, han har sådan nogle grundlæggende sætninger. Øhm, hvis du kan, så hjælp andre. Respekter alle levende væsener. Hvis nogen viser vrede mod dig, lad være, lad være at reagere med vrede. Ikke med sagt, at du ikke skal acceptere din vrede. Men jeg har besluttet mig for at ikke at råbe andre mennesker ind i hovedet, eller hvis nogen giver mig fuckfinger, giver jeg heller ikke fuckfinger tilbage. Men jeg sætter grænser, bare uden at give fuckfinger. Jeg siger bare, eller også, ja. Øhm, Dalai Lama har været stor inspiration for mig. Jeg synes, han har mange smukke tanker om, hvad er et ordentligt menneske. Og det er noget, jeg bestræber mig på, at være et ordentligt menneske. Øh, både over for mig selv, men også over for dem, jeg lever sammen med, og dem, over, dem, jeg, lever, dem jeg møder på min vej i livet. At være et ordentligt menneske, det er noget, jeg, jeg, jeg stræber imod. Og der vil jeg sige, at mange af Dalai tanker har været enormt inspirerende til at være et ordentligt menneske. Så Dalai Lama, øh, hvem sagde jeg ellers op til? Øhm, jeg må ikke sige min kustro Lise. Jeg synes, hun er virkelig dygtig til at takle mange livets udfordringer og er super sej. Ja, ja, det måtte jeg jo ikke sige. Ja, ja, vi holder den der. Nå, Morten. Det er simpelthen sidste spørgsmål nu. Hvad er din yndlingsmusik? Det, det er meget forskelligt. Øhm, jeg, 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 det kommer lidt an på, hvad humør jeg er i. Øhm, jeg, jeg, jeg lytter til, til ret meget forskelligt musik. Øhm, I dag sad på min romaskine. Jeg... jeg efter Især efter jeg faldt om, har jeg meget behov for at få min puls højt op og vise altså min krop. Jeg skal vise min krop, og det kan jeg godt, uden at jeg bliver bange, uden at der sker noget. Øh, der, der lyttede jeg bare til sådan noget øh, fitness-pump-it-up. Øh, og det var jo bare alle sådan nogle øh, hits, der kører, sådan high energy. Øh, og det er, jo, det er jo alt muligt. Men det ene øjeblik kan jeg godt lide Adele. Øh, det, det næste øjeblik kan jeg lide Prince. Uh, det, ja, Kashmir kan jeg faktisk godt lide. Jeg havde en, en periode med Kashmir. Nu, nu spiller de jo desværre ikke så meget mere, da de jo uh, tror jeg nok er opløst. Jeg uh, yeah, uh, James Brown, uh, Michael Jackson, uh, mm, uh, hvad kan jeg ellers lide af musik? Så, jeg, så er jeg Nora Jones humør. Min kone kan spille Nora Jones på klaveret hjemme hos os. Sidder og spiller det. Det er fantastisk. Tak, min skat, når du giver os de øjeblikke. Det er sådan lidt, altså, hvis jeg kører hjem fra et foredrag i Jylland, og jeg er meget træt, så kan jeg godt sende sådan lidt high pumping. Så skal der bare noget. Og så kører jeg sådan, så jeg er frisk, og så kan jeg sidde og slå det ud i luften. Men, jeg er ikke så meget til hardcore øh, metal metalmusik, øh, må jeg sige. Selv elsker jeg jo at både at synge Love is in the Air og Fly Me to the Moon. Og ja, yeah. sådan nogle klassikere kan jeg også godt lide. Fly me to the moon and let me play among the stars. Altså sådan noget kan jeg også godt lide, og jeg elsker også at synge. Og ja, yeah. så, så til alt efter, hvad humør jeg er i, så sætter jeg noget på. Men jeg har også dage, hvor jeg slet ikke hører musik. Så det er, ikke, det er ikke noget, jeg har ikke behov for musik hele tiden. Æh, når jeg kører bil, hører jeg meget taleradio, øh, for jeg er meget udholden for derovre. Så kære lyttere, kan jeg se og der er jo nogen, der har lyttet, og nogen har kigget. Tak fordi I vil stille spørgsmål. Tak fordi I kigger med. Det har været rigtig stor fornøjelse at sidde i en rød stol. Æh, pas godt på jer selv, pas godt på hinanden, og husk at stå fast, og husk at være modig og kaste ud i Pas godt på jer selv, og have det rigtig godt. Tak for i aften.